skal hejses op med. Du skulle se det, vi skulle til Queensland lige efter jeg blev vi skulle til Queensland dagen efter jeg blev skadet. Jeg kom jo op i sådan en elevator, du ved, med sådan en gammel dame. Det var mig inde. Så stod jeg der med krykker. Det var helt vildt pinligt. Hvad for jeg brækket op? Nej, men han de kan ikke score på den der, hvis han kaster ind. Der er en, der skal ramme den. Det er ligesom på frispark. Direkte frispark, eller ikke frispark, hvis der er for indspark. Så er han glad igen. Er det bare en lille... Det er ikke noget vildt? Nej. Vi skal hele tiden have meget med det her. Ja, okay. Så også der er en halv sæson over. Irriterende. Jeg har meget med, når jeg spiller udendørs, så... Hvad hedder den? Hamstring. Baglov. Er det baglov? Ja, hvor du trækker en muskel. Det sker rigtig ofte. Ja, jeg varmer ikke op ordentligt. Sådan bare. Ja. Ja. Det er næsten ærgerligt, at jeg fik den kast tidligt. Han synes selv, at han er verdens bedste. Han kan skille ud helt vildt. Så for et par uger siden, så råbte og skreg af ham, fordi han var pisse dårlig, og vi havde tabt til vores rivaler. Nu er han helt vildt sur og tog hjem. Han siger, du kan ikke tåle din egen medicin. Hvor sindssygt han råber og sviner folk til. Helt vildt. Jeg har ikke brydet mig om mig, i stedet af. Og den der, er det bare folk, der prøver det, eller? Sender hans kæreste, han gammel, så skal han rigtig, du ved, sådan tale ned til, som om han er autoriteten, ikke? For at vise hende, at jeg styrer det lort her. Vi hader ham. Der var sådan en security-mand i lufthavnen, han var helt væk. Var han det? For bare dirigeret med folk. Her i Tunnel Ring? Hvad sagde han til hvad? Jeg havde lidt op på, tag den kap af. De elsker det. Så er der sådan en ældre pensionist, der diskuterer med ham. Det er helt galt. De kan ikke lytte på til det, eller? Så sagde han bare, så kommer der ikke på flyet. Mig, der bestemmer det her. Sagde han det? Hold kæft, en idiot. Der er bare en security-fyr. Det må være værst for ham selv, fordi når han er sådan der, så får han klager og sådan noget. Det er ikke sjovt for ham. Nej. Jeg tænker bare på Frankens mand i virkeligheden. Jeg bryder mig ikke om dine typer. Men ja, altså det hele. Vores værste rivaler, de spiller, dem vi her, de spiller på den anden bane derovre. Ja, så du ham i den der? Der har været en der spiller, og det stabler og knæ i ryggen og videre og sådan. Helt sindssygt. Nice one, stab! Prøv at se ham nummer 2, han ligner... Jeg ved ikke, hvad fanden han ligner. Paul Dickoff. Fed Paul Dickoff. Hvem ligner han? Fed Paul Dickoff. Paul, can you dig off my wife? Paul Dickoff. Rimelig sur tur
billeder, han fik af viserne med de her to afrikanske spillere der. Var det afrikanske? Ja. Det er når man fik at vide, at han havde en lille... Sådan en rape. Han sagde de gør, at han havde en lille... Jo, det kunne blive vist. Ja. Frifundet. Okay. Helt ærligt, tror jeg. Ja. Jeg har hørt ham der for det der, de har fundet en ny en til det der Carina-mor. De har fundet en. Og DNA er det helt passer på ham. Ja. Jeg synes det er grovt det andet der, hvor de hænger ham den anden ud med billeder og navn og det hele. Det er skrevet. Jeg synes det er engelske tilstanden. Ja, det er sådan et etisk skrevet. Ja. Rent pressen. Ja. Hit it! Ej, hvor ser han skummel ud af ham lange år. Jeg tror ikke, han er dømmer. Han vil bare smide på noget. Han er lige nu den, der inviterer mindreårige hjem, gør han ikke? På hans gamle sofa. Der er det Møllet sofa. Nå, men han er ikke dommer, han er jo bare på de sorte. Ja, men han spiller på det sorte hold. Nej, det var efter. Totalt fusker du efter, og bare var helt vildt oppe og tage doping og sådan. Ja, du får ham til alt, så længe man betaler nok. Jeg ønsker, jeg var træner for et nyt hold. Ja. Lilleput piger, hvor vil der være forkert. Og jeg skal op og hjælpe efter. Er du sulten? Nej, du har jo spist det, fandme. Det er perfekt. Jamen, han er helt fattig. Som min nevø Chris også sagde, men manden er jo ikke bygget til at spille fodbold. Ja. Den der, hvor man lige spiller den, og lige spiller let fra sig selv med støttebinden, så det ikke kan ramme det, man skal sige. Så du den tæmning, jeg lavede? Efter år før. Fordi målmanden rørte den. Hvis målmanden ikke havde rørt den, så havde det ikke været mål. Man fik fingrene på. Nice one, boys! Stopper. No, this is me personally, not the team. Nice one. Hey, you too, man. You did so much work in the football. How do you do it?